Så et klap. Er det fedt? Her kommer vores ganske spændende nummer, When the Lights Begin to Fade. We'll be right back.
Så er det, det er faktisk anden gang, vi spiller i Oslo. Og vi har stadig fået tæren ind, så det vi skulle rimelig imponere over, og jo, alle stille stikker, der spiller max. Her får vi godt for, at bare tager så pisse godt imod os. Det er smukt at se jer. Jeg skal lige høre, er der nogen af jer, der glæder jer til at sætte hens, Fyre? Ja! Jeg sagde, er der nogen af jer, der glæder jer til at sætte fucking hens, Fyre? Ja! That's more like it! Vi jeg synes bare, vi skal komme videre i skriften her i teksten. Her kommer næste nummer, der hedder Awoken.